griber det an med den her nye og relativt uprøvede angrebsuge mellem Verbic og Nikolaj Jørgensen. Nordsjælland, ja, de går direkte på med det samme. Delaney også sætter sig fysisk igennem over for Emre Mor. Så er det Lobotka, der kommer på i næste fase. Som det hold, man kendte under Ståle Solbakken sidst, han var her. Jeg ved, det er jo mærkeligt at snakke om, for han har været et langt stykke tid nu, også i anden omgang. Men der var så meget fokus på det i optakten også, så synes jeg, det er en sammenligning, der er værd at gøre. Den hissighed og konsekvens, der blev spillet med dengang, synes jeg, er begyndt at komme ind i FCK-holdet igen. Synes jeg har været fraværende, mærkeligt fraværende i en lang første stykke tid under Ståles genkomst til klubben, men jeg synes, at de ligner sig selv i den forstand, som de gjorde dengang i FCK. Mere og mere. Excellerede virkelig i sæsonen 10-11, hvor de kom langt til Champions League. Ståle Solbakken var der fra 2006 til 2011, og så nu igen siden 2013. Det har de udmærket i Nordsjælland. I hvert fald forsøg på at finde Tobias Mikkelsen. Svær bold. En midterforsvar, som spiller høj bak i dag på bolden her. Gregor. Emre Mor faldet lidt tilbage. Afslutning fra Emre Mor. Ja, den brækker langt udenom. Det hele startede med... Emre Mor får lige prikket på næsen af Erik Johansson. Og hurtigere en kusk ud til den bold, og får de en kast ud af det. Nu mærker start for Emre Mor, der har fået blandet sig positivt. Der er ingen tvivl om den kendelse. Emre Mor får lige prikket på næsen af Erik Johansson. Og hurtigere en kusk ud til den bold, og får de en kast ud af det. Nu mærker start for Emre Mor, der har fået blandet sig positivt. Her kommer FC København ikke rigtig op og får trykket på, så er der tid på Nordsjælland til at få det sat. Og igen et godt skift, da Wien går over mod Gregor. Det er Tobias Mikkelsen med plads. Tutu kommer til. Og der var ikke så mange andre Nordsjælland-spillere. Ja, det er tit sådan her på FCK med en halv befrier. Og det er også derfor, hvis man er helt stille, at man godt kan høre Ståle Solbakken. Ja, det kan man godt. Og meget opmærksom på det, Nordsjælland i den første fase, og få gjort presset så hårdt, at FCK ikke kan spille sig ud. Smart aflevering. Tobias Mikkelsen, der tager et af de her gode løb. Den her gang er han søgt over i venstre. Marcondes kommer med. Kommer altså tæt ind omkring målet her, Marcondes. Men kan han løfte den hele vejen over til Gregor. Så langt kom den aldrig. Mark søger op på Marcondes. God bold, så Marcondes kan tage ned. Skal så vente på, at der kommer folk omkring ham. Gregor kommer derud. Ikke rigtig vejen, må de prøve forfra. Lobotka, P3 og Mor. Og så skiftet over imod Ved Pedersen. God bold, hvis han der skulle have tæmmet den. År er han. Emre Mor netop udtaget til det tyrkiske U21-landshold. Irriteret over den her bold, ikke blev tæmmet. De er på den igen, Nordsjælland. Ja, han prøver at sætte sig igennem. Martin Wiegaard arbejder hårdt for det. FC Nordsjællands anfører. De har boldbesiddelsen et godt stykke tid nu, Nordsjælland. I gang de mister den, så er de hurtigt på den igen. Men igen ekstremt tæthed i kæderne hos FC København, så rummet er bagved. Og der er det manden, der er på bolden her, Tobias Mikkelsen, der har været god til at løbe ned. Og her kommer han til afslutning. Den er ikke af den farlige slags. Ja, han har taget nogle gode løb i dybden her, der kommer han så ind i banen i stedet. Og spille for det marokkanske landshold fremadrettet. Begge to, som ellers har ungdomslandskampe for Danmark på CV'et. Og
Emre driver godt ned ad det og tager afslutningen. Her, der får man nærmest déjà vu til den første spillerunde her i foråret, hvor han scorede mod Viborg. Her kommer han ud i en lidt mere vinklet position, men stadig noget af tryk. Ja, det er jo lige præcis her. Når der er de her rum og løb med bolden, så er han jo fuldstændig uhyggelig, Emre. For der har han en unik hurtighed med kuglen, som vi sjældent ser. Og så har han altså lyst til at gøre tingene færdige, og det klæder han spil enormt meget, at han får afsluttet til de her situationer. Så Emre her rejser snart afsted med det tyrkiske U21-landshold Tutu. Han skal ikke rejse afsted, men han har altså valgt at spille for det marokkanske landshold fremadrettet. Begge to, som ellers har ungdomslandskampe for Danmark på CV'et. Og Emre driver godt ned ad det og tager afslutningen. Her, der får man nærmest det kvarter siden har det været mere sporadisk, hvis vi skal sige det pænt. Her spiller de godt. Nordsjælland, Lobotka, Vingård, der kombinerer. Emre Lobotka igen på små områder, så Vingård, der igen har blik for lige åbnet lidt op. Få den ud på kanten. Mads Pedersen. Emre han vil helst afslutte med venstre, hvis han kan komme til det. Kommer han i hvert fald afsted, prøver at udfordre Ankersen. Og den når han ikke, før den har passeret mållinjen. Her foran den, Lobotka fra Marcondes spiller fint videre til Emre, så Vingård prøver at løfte den hele vejen over. Svær bold. Bold op på Nikolaj Jørgensen, og derfra kunne de vende spillet og skabe masser af plads. Ikke nogen af Emres holdkammerater med på den smarte detalje. Ja, fordi der er så hård konkurrence om pladserne, som der er for FCK. Men han har set træt ud i dag. Har ikke virket uden det overskud rent fysisk, som på de bedste dage præger han spil enormt. Hvor han er en kæmpe... Gik på banen inden kampen, inden opvarmningen. Og så glad for at være kommet i gang igen. Fuld tid i onsdag, så han har bare lyst til at spille hele tiden. Gerne vil ind. Og det her er en god situation. Ja, her lykkes de, og det er Tutu og Verbitz, der i første omgang slap godt afsted med det. Husk at presse op på Mads Pedersen. Han kommer lidt i problemer. Og spiller sig godt ud af det. Må man så sige op til Vingård, der finder Marcondes gode afleveringer på Nordsjælland. Emre kommer med i en ønskeposition for ham. Stadig Emre udfordrer der. Det er godt af Emre. Stadig Emre! Emre viser hele potentialet. Gør det! Andet Superliga-mål af Emre. Ja, et par flotte af slagsen, han har lavet, som viser, hvad man kan sige, to forskellige facetter af ham dog, det her løb af bold som grundpille. Ja, de er lige i problemer, og Vind Olsen og Erik Johansson stod sammen. Og et choknederlag på hjemmebane vil det jo selvfølgelig være, jamen så er man jo nødt til at tage dem alvorligt i en eller anden sammenhæng her. Fantastisk scoring af Emre. Jeg synes stadigvæk et dårligt forsvarsspil af Michael Antonsson. Jeg synes ikke, der er nogen grund til, at han satte sig der, men jeg tror selvfølgelig, at afslutningen kommer. Men vil sagtens kunne. Synes jeg godt, de kan køre med højere tempo. Løbet fra Augustinsson. Tutu kan jo ikke gøre noget ved det, men Augustinsson burde komme hissigere i det overlap. Når han ikke gør det, så får de mere tid til at komme på plads inden foran rent defensivt Nordsjælland. Tæt spil. Vingård kan vinde centralt på banen. Vingård ned mod FC København. Målet afslutning på Vingård. Ja, han er på jagt efter en fødselsdagskasse. Martin Vingård. Ja, han har det.